GOG TV præsenteres i samarbejde med SEF Energi. Det var fantastisk. Sådan lidt en gåsehudsoplevelse, endelig at være tilbage på banen. Sådan rigtig i større omfang end bare et enkelt forsvar eller to. Så det var dejligt at endelig at være inden for de 20x40 meter og bidrage på en anden måde end bag bænken. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, det har været en lidt længere skadespause. Hvordan opretholdt motivationen? Ja, det har også været ekstremt svært. Jeg synes både holdkammerater og teamet har været gode til at hjælpe mig, men også at familien derhjemme har været gode til at hjælpe mig videre og holde humøret oppe, også i de svære tider. Men der er ingen tvivl om, at det har været en lang periode, som jeg forhåbentlig har afsluttet nu. Du har været en del af holdet hele vejen igennem. Hvordan har din rolle ændret sig nu, hvor du ligesom har været er med inde på banen? Jeg tror ikke, det har ændret sig så meget. Altså, ja, nu er jeg med og spiller og skal tage del i kampene. Og gør det, jeg kan, og gør godt. Så nu er det jo mere aktivt, end det er passivt ude for sidelinjen i forhold til gode råd og sådan noget. Men nu skal det også godes med lidt minutter på banen som aktiv spiller. Og det ser jeg da frem til, at der kommer flere af.